Hvor er det fedt, at vi lige kunne få de her kvarter 20 minutter sammen, sådan så at jeg lige bare kan fortælle om den her rejse, vi nu skal ud på. Eller vi har jo sikkert aldrig set film. Og den er jo helt fantastisk, og det er også det manuskript, vi laver. Ikke? Men så kommer vi jo til kostymerne, og der har vi Jan Moser her, som er i sit første kostyme, som er det her rundkostyme. Og så, når vi ser ham første gang, så er han sådan lidt ekstravagant, lidt show-off-agtig med pink hår og så videre. Og jo mere han kommer til penge og så videre, er der en udvikling i hans kostymer. Ja, så kommer vi her til Constance, og hun starter jo sådan inde fra undertøjet og starter jo, men når vi ser hende først, så er hun sådan lidt Vestegn Rokoko-style-agtig, fordi hun er måske netop sådan lidt overdådig frisk. Her, der er det jo igen Rokokoens liv, men alligevel, så er det kommet igennem en anden, hvad skal man sige, tid. Vi har jo levet vores tid og kigger tilbage. Så der er altså alt, hvad der er i godteposen, er pasteller og glitter og dejligt, ikke? Så har hun det her lidt overdådige skrud af et lyserødt, candyfloss-horn her. Og så er det, at vi ender ligesom med, at en Constance og en Mozart, som er mere afpillet og som har mistet alle pengene, og hjemme hos dem i en mere en hjemmekjole, hvor at når hun så løber gennem byen i Wien der mod slutningen, så har vi en ikke så heldig kappe, som vi er ikke syr, men som vi har fundet over på lageret. Så har vi også Salieri her. Han har faktisk to kostymer, som er hans grundkostyme. Der, når vi starter, der er vi jo 1823, hvor Søren har det her sådan forhudlede mand, som har angret og slået sig selv sådan her med pisken over, hvad han har gjort. Og ud over det, så er vi så tilbage i Wien, når jeg møder Mozart. Og der har han faktisk kun ét kostyme. Han er lidt mere sådan, på den måde er han ikke så pyntesyg. Men så har vi en hat og en jakke osv., hvor vi kan lave nogle variationer over hans grundkostyme. Gud, hvor klokken var gået. Undskyld. Jamen, prøv at høre. Det var så til det.